siger, at jeg ikke fisker mere. Og det kan jeg godt forstå, at rygtet måske har sagt i et stykke tid, men det er nok primært, fordi jeg ikke har filmet så meget. Jeg har faktisk været ude at fiske. Ikke meget, men jeg har faktisk været ude at fiske en del. Bare nogle små korte ture, og som regel så, når det er en lille kort tur, så har jeg ikke rigtig haft overskud til at tage kamera med og flyve med drone, og selv GoPro, så har man ikke lige noget at få opladt det, fordi som regel en spontan tur. Men i dag er det en kort tur, fordi jeg skal egentlig i vores sommerhus og gøre rent. Men jeg har taget kamera med, jeg har opladt det, og jeg har tænkt mig at filme lidt, fordi det skal ikke hedde sig, at jeg har stoppet med at fiske. Men jeg kan da godt se, at fisketuren er blevet kortere, og fangsterne dermed også er lidt mere sporadiske. Normalt så finder jeg altid en fisk eller to, når jeg har været ude at fiske, men når man kun lige har en time, nogle gange to, nogle gange en halv, så er der længere imellem. Når det er sagt, så fik jeg faktisk, og det lyder dumt det her, i foråret for det et halvt år siden, en rigtig fin regnbueade på en kort tur. Jeg havde også en tur før det, hvor jeg kom ind i en stor stime fisk, og den første, der huggede, det var en 2-3 kilos fisk. Den gik tungt, og jeg tror, jeg havde den på i 10 minutter. Og jeg så én gang fisken, for den gik så tungt og så dybt, at den ikke var oppe og sprælle i overfladen. Så det har været en god fisk, men den røg af. Og så fik jeg en 3-4 fisk omkring målet derefter. Men altså, når man ikke har kamera med, og man kun har sin telefon, og man er i en hugperiode, så måske lige et billede af en af fiskene i hånden eller i nettet, og så er det bare videre at fiske. Og det har jeg egentlig nyt rigtig godt af. Men nu tager jeg med på tur igen. Og, så lad os se, om det ikke kan blive til lidt mere. Jeg kan godt se det længe siden, jeg har lagt noget op. Så lad os sige, det her det er startskuddet på ikke en ny sæson, men en ny filmsæson for mig. Og så håber jeg, at I stadig vil se med. Ikke? Men lad os ses ved vandet. Ciao. Også et godt sted med rimelig stor chance for fisk, ikke? Hvad er det for noget konkurrence, I er med i? Hvem skal jeg skrive om på Facebook, når jeg fanger en 3-4 kilos fisk på den her? Hvad er navnet? Okay, jamen jeg ser om jeg kan finde dig. Så er jeg ligesom i gang. Mødte lige 2 spinfiskere, som havde alt gradet på, da jeg var i gang med at række til, så lad os bare sige, at jeg lod dem komme førstepladsen, men den ene af gutterne, Dennis, han var så sød og fortælle mig, at gode epoxyrejer for tiden var det, der skulle til her på pladsen, så han var endda så sød at komme hen og give mig en af sine egne fluer der. Og selvom jeg egentlig sværger til at fiske med mine egne bundne fluer, så skal den da lige prøves. Det kan da være, at den der bliver sådan en lille lykkeflue her. Så jeg går lidt på kompromis med min strategi om at fiske med egen flue i dag, for lige at give Dennis flue en chance her. Det er i hvert fald noget, de kan se sådan lidt mørkt vand her. Så skal vi bare håbe, at krogen den er spids. Men jeg lå egentlig lige dem. Ui, så er der fisk. Okay, det er en god flue, Dennis. Yes. Hold nu kæft. Det føles som en god fisk. Jeg har fisket mindre end 3 minutter. Ej, nej, jeg håber fandme, at det her, det bliver optaget på GoPro. Ej, nej, en god fisk.
Hold nu kæft, mand. Hold nu kæft. Okay, det her det er jo for sindssygt. Det der er i hvert fald en 1,5 kilos fisk, hvis ikke større, måske 2 kilo. Eller? Ej, okay, jeg skal passe på med at jinx det. Det føles sataneme som en god fisk. 3-4 kast. Nej. Okay. Ej, altså, det føles som en god fisk. Hold kæft, mand. Og en hale, den har lidt farvet. Nej. Hvor er det åndssvagt. Nå. Dennis. Jeg finder dig på Facebook og siger fandeme tak for det her. For satan, en flot fisk. Nej. Jeg håber altså, normalt er jeg glad for GoPro i panden. Fordi jeg kan ikke se, hvor kameraet peger henad. Nej, det er en god fisk, det her. 3 kast. Eller var det 2? Jeg ved det ikke. Nej. Nå. Okay. Det er da i orden at få sådan en fisk her fredag formiddag. Når man egentlig skulle gøre sommerhus rent, og man bare lige tager ned for at tage et par kast. Lad så være. Ej, nej. Hvor er det åndssvagt det her? Jeg kan slet ikke være i. Hvor heldig jeg er. Nej, en flot fisk. Den er da 2 kilo, den her. Det skulle da årets fisk, mand. Hvis ikke den bedste fisk i flere år. Ja, i hvert fald den flotteste. Nej, var den flot. Jeg tror slet ikke. Nej, var den flot. Nej. Okay. Ja. Helvede tilsmiler den, der opfører det. Og det her, ej, hvor er den flot. Total leopardfisk. Nej. Hvor er den stærk. Så lige før den piger det her. Oj. Kom her. Kæft, hvor er den stærk. Den er bare ikke med. Hold kæft, det er en fisk, mand. Nej. Okay. Hold kæft, mand. Nøj. Et monster, mand. Ej, jeg kan slet ikke være i mig selv over det her. Så vil jeg se en basse. Det skulle da 3,5 kilo. Jeg skal lige have styr på min line her, og jeg ryster. Jeg lige se kameraet af. Se hvor tyk den er. Stor flot handfisk. Den kan nærmest ikke være i nettet. Den er næsten 4 kilo, tror jeg. Den er i hvert fald over 3. Ej.
Jeg har lige stået og sundet mig lidt, skrevet til fiskekammeraterne og alt det der, for jeg kan slet ikke samle mig om at gå ud og fiske igen. Den fisk jeg lige har sat ud der, altså jeg er ikke i tvivl om, at den var over 3 kilo. Jeg tror aldrig, jeg har fanget en sensommerfisk i så god stand. Og den var, altså jeg ved det ikke, nu må jeg måle dertil på stangen, hvor fisken gik til, og så må jeg hjem og se, om jeg kan måle, hvor lang den egentlig var. Sted mellem 68 og 75 cm vil jeg gætte på. Det var en grov fisk, men den var nærmest, den var måske ikke over 70, fordi den var bare dyb, altså bred og dyb og altså jeg er sådan helt, altså ja, I kan høre det på mig. Normalt så er en fisk, og man kan være glad, og man kan prale til vennerne, men den der, den havde en størrelse og en kaliber, som jeg ikke har prøvet i lang tid, altså som i måske nogensinde før af en havørred, som jeg har fået på land. Jeg har haft nogle på i den størrelse, som jeg har mistet et par gange, men jeg har også haft nogle på, hvor jeg føler, at de var større end den der, men da den så kom op, super flot handfisk med krog på snudskaftet, og den skulle bare ud igen. Altså jeg er sikker på, at konen hun vil slet ikke forstå, hvorfor den ikke er kommet med hjem til kødgryden, men når man har fisket så mange år, så det der er en af de fisk der, man bare man sætter så meget pris på dem, og derfor føles det også bare mærkeligt, hvis jeg skulle slå den ihjel nu. Altså får jeg en lille blank fisk i dag, så tager den da nok med hjem. Det regner jeg da med, men sådan en fisk der, tydeligvis med fine gener og på vej mod åen snart, altså den må gerne gå op og lave flere havørreder til mig og til jer. Ja. Jamen jeg ved slet ikke, altså jeg har jo lyst til at gå ned til de to lystfiskere jeg mødte der, Dennis, Kullis, og give ham en stor krammer. Ikke fordi jeg tror at at jeg ikke kunne fange fluer på eller fange fisk på min egen fluer, men det var sådan set på hans fine rejeflue. Jeg fangede den meget flotte fisk der lige før, så han skal have kæmpe tak. Skud ud til dig, Dennis. Jeg håber du får en lige så god fisk i dag til jeres konkurrence. Men jeg er egentlig godt tilfreds nu. Jeg kunne godt tage hjem, men når jeg nu har bevæget mig ud til kysten her, så tænker jeg lige at tage et par timer mere og se om jeg kan få en fisk mere. Det skal da nok passe efter den succes her, at det kan ikke toppes, og det er heller ikke det er ikke målet. Jeg er godt tilfreds nu, og måske jeg bare skulle drible derudad og prøve nogle flere pladser. Men det ville jo være åndssvagt, hvis jeg ikke lige trådte herud igen og prøvede at kaste. Altså jeg har sådan set kun fisket de der 2-3 minutter inden den hoppede på, eller mindre. Det kan GoPro måske fortælle mig. Det føles som om jeg har kastet 3 gange, da den huggede. Måske var det kun 2 kast. Så nu skal jeg da lige se, om der står flere fisk herude. Fordi fluen den virker, og fisken var der i hugget. Så lad os se. Jeg vil stemme sige, at det er blevet tid til en porter. Og i dagens anledning er det en PR-porter fra Limfjordsporter. Det er simpelthen PR-tid. Største havørred. Fanget på Møn. Og det skal fejres. Og jeg elsker Limfjordsporter. Den har jeg fortjent, den her. Det er svært at vente. Skide være med det. Det er min tidligere PR også, men den her var væsentligt større, væsentligt tykkere og generelt bare super smuk. Det var en fisk på vej op og gyde, og jeg satte den fri igen. Det gjorde jeg ikke sidste gang. Så jeg føler mig egentlig også godt tilfreds med mig selv over at jeg slap den fri igen. Så skål, og lad os glæde os til næste gang. Jeg ved, om jeg skal ud og fiske i morgen.